Ja, velkommen til møde her i Landdistriktsudvalget. Vi er samlet her for at afholde et åbent samråd med energiforsynings- og klimaministeren, som jeg gerne vil byde velkommen til her. Også velkommen til dem, der måtte følge med ude på skærmene, og til de gæster, som der også er til stede her i dag. Samrådet er indkaldt af Magnus Heunicke, Malte Larsen og undertegnet Linda Damsbo-Andersen med baggrund i en diskussion om den bredbåndspulje, som der i øjeblikket er ved at blive udrullet over landet. Og inden der ministeren får mulighed for at svare på de samrådsspørgsmål, der er stillet, så giver jeg Malte ordet for, at han kan begrunde spørgsmålet. Værsgo. Mange tak. Vi er jo alle sammen enige om, hvor vigtigt det er, at vi har et Danmark, der hænger sammen, også på området med bredbånd. Det er super vigtigt, at alle vores borgere og helt ud i de yderste afkroge også får adgang til lynhurtigt bredbånd. Og på tværs af landet er vi jo er vi enige om den opgave. Derfor så er det jo selvfølgelig også stærkt beskæmmende, at der er en lang række sorte pletter på landkortet, hvor der stadigvæk ikke er den bredbåndsdækning, vi ønsker os. Det er for os at se en essentiel samfundsopgave. Den bredbåndspulje, vi ser på her, har givet dækning til 3.000 yderligere adresser, men vi konstaterer også, at der er et efterslæb på 272 adresser, der stadigvæk ikke er dækket af det, vi ønsker os. Og vi har undret os over, med den udlodning, der er sket for 2016, at 21,5 millioner kroner er gået til bykommuner, 22,5 millioner kroner er gået til mellemkommuner, og 33,6 millioner kroner er gået til landkommuner. Men ud for yderkommunerne, som jo har været italesat, som at her skulle puljen for alvor give en løsning, står der et stort rundt nul. Så sætter vi det lidt sammen med, at Danske Regioner mener, at der kunne skabes 30.000 jobs i landdistrikterne, hvis man havde en god bredbåndsdækning. Og det leder så over til, at vi er samlet os her i dag for at se, om vi kunne få en chance for at få belyst, om der er en chance for at gøre det bedre, end det her tyder på, at det fungerer i øjeblikket. Så vi stiller samrådsspørgsmål K. Før folketingsvalget i 2015 lancerede Venstre oplægget nyt liv og mere frihed til landdistrikterne med forslag om bredbåndsfond. Af oplægget må man forstå, at initiativet skulle komme landdistrikterne til gavn. Ligesom når der i aftaleteksten til vækst og udvikling i hele Danmark står, at der er områder, specielt uden for byerne, hvor der ikke er adgang til basale bredbåndsforbindelser, og hvor teleselskaberne ikke har planer om at udrulle. Og det er disse områder, at puljen skal forbedre dækningen. Det leder over til de fire konkrete spørgsmål, som går på, hvordan mener ministeren, at dette er opfyldt, når ingen af de såkaldte yderkommuner har fået støtte fra bredbåndspuljen i 16, men der til gengæld er givet støtte til projekter i Storkøbenhavn. Og ministeren bedes redegøre for, hvorfor ingen af de 16 projekter i de såkaldte yderkommuner har fået støtte fra bredbåndspuljen, når der er givet tilskud til 9 projekter i bykommuner. Har ministeren hele tiden haft en intention om, at bredbåndspuljen også skulle dække projekter i Storkøbenhavn? Og vil ministeren slutligt tage initiativ til at ændre kriterierne for at få støtte, fra bredbåndspuljen fra næste ansøgningsrunde, altså indeværende, så flere projekter i landdistrikterne kan komme i betragtning til støtte i de kommende år? Tak for det. Så tror jeg, alle er opklaret i forhold til, hvad det er, samrådet handler om. Så må ministeren gerne svare. Værsgo. Tak for det, og tak for spørgsmålene. Der er fire delspørgsmål, som jeg forsøger at adressere samlet i mit oplæg. Jeg er glad for den store interesse, der er for bredbåndspuljen. Det viser, at regeringen har om rigtigt ved at introducere en pulje, som kan hjælpe lokalområder med dårlig bredbåndsdækning til at få adgang til hurtigt bredbånd. Jeg hilser derfor også velkommen med en politisk drøftelse af puljens indretning. Alle her i udvalget deler givetvis regeringens opfattelse af, at det er en prioritet at sikre en god bredbåndsdækning i hele Danmark. Bredbåndskortdækningen for 2016 viser, at 88% af alle boliger og virksomheder nu har adgang til mindst 100 megabit download og 30 megabit upload. Og 97% har adgang til lavere hastigheder med mindst 10 megabit download og 1 megabit upload. Tallene viser, at vi er kommet rigtig langt med at opfylde målsætningen om, at alle boliger og virksomheder skal have mulighed for at få en hurtig bredbåndsforbindelse i 2020.
Det er en udvikling, som ikke mindst skyldes, at vi har en række bredbåndsudbydere her i landet, som hvert år investerer store summer i udrulning af digital infrastruktur til danskerne. Det er den markedsdrevne og teknologineutrale tilgang, som først og fremmest sikrer danskerne adgang til hurtigt bredbånd. Men vi må ikke glemme de lokalområder, hvor markedet ikke ser ud til at sørge for god dækning. Adgangen til hurtigt bredbånd er eneafgørende for at generere bosætning og vækst til et lokalområde. Men hvis dækningen er utilfredsstillende, vil alt andet lige gøre det vanskeligere at få gang i væksten i det pågældende område. Bredbåndspuljen er et af flere tiltag fra regeringens side for at understøtte, at vi får bedre dækning. Bredbåndspuljen nyder opbakning fra partierne bag aftalen om vækst i hele Danmark og partierne bag teleforliget. Det er derfor et meget bredt flertal af Folketingets partier, som i april 2016 indgik en aftale om de rammer, der gælder for puljen. Målet med bredbåndspuljen er at understøtte udrulning af hurtigt bredbånd i områder, hvor markedet ikke selv ruller ud. Ved vurderingen af, om et projekt kan søge støtte fra puljen, fokuseres det derfor på to forhold. For det første, om adresserne i et projektområde har dårlig dækning, og det andet, om der er konkrete planer fra en bredbåndsudbyder om at forbedre dækningen inden for en treårs periode. Dette har stået helt klart for de syv partier, der står bag rammerne for puljen. Udover dialogen i forbindelse med indgåelsen af aftalen i april, har partierne i flere omgange modtaget det udkast til bekendtgørelse, som indeholder de konkrete regler for puljen. Udmøntningen af de aftalte rammer førte i 2016 til, at to projekter i Storkøbenhavn fik tilsagn om støtte fra puljen. Det samlede tilsagn til de to projekter var knap 3,5 millioner kroner, hvilket udgjorde knap 5% af midlerne fra bredbåndspuljen. På linje med de øvrige 29 projekter, som modtog støttetilsagn fra puljen sidste år, har de to projekter i Storkøbenhavn været i fuld overensstemmelse med de objektive kriterier, som blev aftalt mellem de syv partier i april 2016. De to projekter, som modtog tilsagn om støtte, var dem, som samlet set scorede flest point i den pointmodel, som også indgik i aftalen fra april 2016. Det er tilstræbende at gøre pointsystemet afbalanceret, så alle typer af projekter, uafhængigt af baggrund, betalingsevne eller beliggenhed, har mulighed for at opnå tilskud fra bredbåndspuljen. Det er i den sammenhæng væsentligt, at man i det enkelte projekt arbejder nøje med, hvordan man kan optimere projektet i forhold til forskellige kriterier. Der er i hvert tilfælde en væsentlig del af forklaringen på, hvorfor nogle projekter har modtaget tilsagn om støtte, mens andre ikke har. Man kan altid blive klogere på, om man har ramt helt rigtigt. Det har vi et godt eksempel på her. Det har ikke været hensigten, at puljen skal tilgodese projekter i tæt befolkede byområder, hvor der alt andet lige bør være bedre grundlag for at udrulle bredbånd på markedsvilkår end i områder, hvor der er længere mellem adresserne. Jeg lytter derfor også til de røster, som argumenterer for, at vi er nødt til at se på, om vi har den rigtige ramme for puljen. Vi må finde en bedre måde at afgrænse puljen på, så den kommer til at tilgodese projekter i mindre befolkede områder. Ansøgningsrunden for 2017 blev igangsat den 31. marts 2017. Rundt om i landet er projekterne derfor godt i gang med at forberede deres ansøgninger. De lokale ildsjæle gør et stort og vigtigt arbejde, som jeg er meget nødig vil sætte en bremse på nuværende tidspunkt. Det vil efter min overbevisning ødelægge rigtig meget af det lokale engagement, som er helt afgørende for, at vi får bredbånd i hele Danmark. Derfor giver det ikke nogen mening at ændre puljen før efter afslutningen af 2017-runden. For mig er det imidlertid en bunden opgave, at vi i forbindelse med evalueringen af puljen efter de første to ansøgningsrunder skal komme med et oplæg til, hvordan rammerne skal se ud, hvis vi vælger at udmønte de resterende midler til 2018 og 2019. Jeg vil i den sammenhæng minde om, at evalueringen af puljen efter ansøgningsrunde indgik i aftalen fra april 2016. Samtidig vil jeg gerne slå fast, at det ikke er en enkelt at finde en løsning, som bliver gået til at ønske om at afgrænse midlerne til mindre tæt befolkede områder. Vi har lommer med dårlig bredbåndsdækning rundt om i hele Danmark, og et tyndt befolket lokalområde kan godt have dårlig dækning, selvom det simpelthen ligger i det, der defineres som en bykommune. For eksempel er det kun 45% af alle boliger og virksomheder i bykommunen lejer, som har adgang til mindst 100 megabit download og 30 megabit upload.
Samtidig kan vi se, at en yderkommune som Varde har en dækningsprocent på hele 99% med de samme hastigheder. Må ikke vi alle er enige i, at det må være lige så frustrerende at mangle en tilsvarende bredbåndsforbindelse, uanset om man bor i den ene eller anden type kommuner. Kunsten bliver derfor at lave en afgrænsning af puljen, som giver mening, og som alle syv partier vil tage et medansvar for. Jeg ser frem til at drøfte dette med partierne, når puljen skal evalueres sidst på året. Til den tid vil jeg præsentere et oplæg til, hvordan vi kan skrue rammerne på puljen sammen på en ny måde. Det skal være en måde, så vi tilgodeser hensyn til, at puljemidlerne bør anvendes, hvor det alt andet lige vil være mest vanskeligt at skabe bedre dækning, altså i de tyndt befolkede områder. Tak for ordet. Tak for det, minister. Så får Mette Larsen mulighed for at stille opfølgende spørgsmål. Og så kan I andre også melde jer på, hvis I har lyst til det. Værsgo. Tak for svaret. Det er jeg meget glad for, de ting, som ministeren siger her, og de intentioner, jeg kan høre, ministeren han har. Fordi det er selvfølgelig bekymrende, selvom ministeren siger, at vi er kommet langt, at vi faktisk ikke er kommet bedre i mål med den målgruppe, som jeg alle sammen tror, vi har haft på det her område. Vi vil rigtig gerne, at vi får fokus på, hvordan man selvfølgelig med hensyn til, at midlerne udnyttes fornuftigt, kommer i mål med dem, som bor så langt væk, så teleselskaberne siger, at der er ikke reelt en chance for at komme derud. Jeg er glad for, at ministeren og det forlig, vi har her, som trods alt eksperimenterer med en model, men jeg synes også, det er tydeligt, at vi fra start af ikke har ramt det rigtige spor, og i hvert fald har fået indlagt nogle kriterier, der gør, at det ikke er dem, vi troede, der skulle have pengene, der får pengene. Og så ser det også ud som om, at de steder, hvor vi kommer ud, så er det nogle steder voldsomme beløb, der bliver kastet ud på det. Så jeg vil prøve, om jeg alligevel kan få ministeren til at løfte sløret en lille smule for, hvordan modeller kunne se ud, sådan at vi sikrer, at vi kommer derud, hvor vi vil. Hvis jeg kigger på det skema over de afviste projekter, der ligger, så undrer jeg mig for eksempel over, det skal så være det konkrete spørgsmål, at der i Norddjurs Kommune, som jo er på listen over yderkommuner, ligger to projekter, henholdsvis i Vester Alling og i Enslev, som, når det gøres op, faktisk er billigere at få dækket end nogle af de projekter, der har fået. De er blevet afvist, men til gengæld er der relativt, altså kroner per installation, målt på kroner per installation, nogle projekter, der har fået penge, som er et større beløb end de projekter i en yderkommune, der er blevet afvist. Jeg ved ikke, om ministeren kan hjælpe mig lidt med at løfte sløret, hvorfor det sker. Så er det ministeren. Værsgo. Tak for spørgsmålet. Jeg er som spørgeren meget, meget optaget af, hvordan vi sikrer en så god bredbåndsdækning i hele Danmark. Og det er også derfor, at jeg sådan grundlæggende, når jeg ser på, hvor godt det går med udviklingen jo, faktisk registrerer mig, at fra 15 til 16, der er dækningen i forhold til husstander og virksomheder, der har det, man kan kalde en god dækning, steget fra 82 til 88%. Det viser noget om, at det går i den rigtige retning. Og ret skal også være ret her. Det er nok ikke bredbåndspuljen alene, der har gjort det, i det her er kommet før, at bredbåndspuljen har fået mulighed for at fungere. Men det er jo et udtryk for, at der så selv heldigvis sker rigtig, rigtig meget. Der må man bare erkende og sige, at der er områder, hvor det er helt umuligt, og hvor vi ikke får teleselskaberne, energiselskaberne til at investere. Det er jo de områder, vi har målrettet den her pulje til. Og derfor er jeg jo også som minister selvfølgelig optaget af, at de penge kommer de rigtige steder hen. Men billedet af, hvordan det ser ud, er også måske en anelse mere nuanceret end jeg selv, da jeg første gang stiftede bekendtskab med området, at der er også områder i større byområder, hvor der er udfordringer. Ligesom der også er kommuner, som ligger i det, man kalder yderkommuner. Lad os bare tage en kommune som Varde, som har en dækning på 99%. Og så er der for eksempel et sted som Lejre, som jo ligger relativt tæt, også på København, som hvor under halvdelen af husstandene og virksomhederne har det, man kan kalde en god bredbåndsdækning. Så det er jo et udtryk for, at det er nok en anelse, og det er også det, at de her kriterier, når man skal til at kigge på dem, hvordan får man så opstillet dem på en rimelig og fornuftig måde. For jeg tror, at hvis man bor i stedet også i Lejre, så kan man også være frustreret endda, hvis man bor i stedet i Region Hovedstaden, og endda i Storkøbenhavn, så kan der være områder, hvor dækningen ikke er tilstrækkelig. Men jeg er parat til at kigge på, til spørgsmålet her til Malte Larsen, kigge på, om vi kan gøre det på en anden og bedre måde. Det vil jeg også drøfte med samtlige de partier, der står bag teleforliget. Herunder en model kunne jo fx være at kigge på kommunestørrelser.
siger, at det her det gælder op til en vis kommunestørrelse. Det vil jeg så drøfte med blandt andet med Socialdemokraterne og andre partier, og Dansk Folkeparti og de øvrige partier, der er med til det, fordi det kunne være en mulighed. Jeg er også åben over for at diskutere, om det kunne være noget med hastighed og adgang til hastighed, der kunne være en mulighed. Altså, der er flere forskellige modeller, vi kan spille ind i denne sammenhæng. Og jeg vil også gerne drøfte det, også med Socialdemokraterne, også selvom Socialdemokraterne er dybest set modstandere af den her pulje. I er jo ikke tilhængere af puljens oprettelse, og har jo indtil flere gange argumenteret imod den her pulje. Og derfor har vi jo sådan set ud fra, at vi synes, at det er fornuftigt, at der er så mange partier som muligt, der står på mål for, hvordan, eller tager ansvar for og lytter til, hvordan vi så udmønter af puljen. Det var jo et flertal af partier, de blå partier sammen med Dansk Folkeparti, der fandt de her 200 millioner kroner, men vi synes jo så, at det var fornuftigt, at vi så inddragede hele teleforligskredsen, fordi vi har tradition for et meget bredt samarbejde på teleområdet. Det synes jeg også er fornuftigt, fordi det giver sig selv et bedre rygstød til, hvordan det skal være, og derfor vil jeg også tage en drøftelse med samtlige partier bag teleforliget. Det gamle teleforlig fra 1999, som vi også kigger på, om ikke der var nogle elementer i det, vi skal modernisere. Det kunne vi så måske gøre ved samme anledning. Så jeg tænker mig, når vi kommer hen slut på året, og vi har fået den her pulje, den sidste, det er ikke den sidste, den næste omgang, udbetalt, og når vi vælger ikke at ændre på den pulje og den udbetaling, så er det jo fordi ansøgningsrunden startede den 31. marts. Der er en masse lokale ildsjæle, som har engageret sig dybt og meget kraftigt. Jeg tror, mange af jer bliver for os henvendelser i at søge til det her, og derfor vil det være ikke rimeligt at begynde at ændre på kriterierne her kort før. Det er en gang i august, at der er ansøgningsfrist på puljen. Så vil det ikke være fornuftigt, og derfor fortsætter vi det. Og så når det er overstået, så sætter vi os ned, og det er også en del af aftalen. Så sætter vi os ned og kigger på, om vi skal ændre på kriterierne, og det er jeg åben overfor. Ja, tak for det. Så tager vi en runde mere, og der er det først Magnus Heunicke. Værsgo. Tak for det, og tak til ministeren for den udstrakte hånd, jeg synes, vi kan høre her, der kommer fra ministerens side. Det ser vi frem til, det arbejde. Vi vil i hvert fald gå meget konstruktivt ind i det. Og når ministeren siger, at der var skepsis fra Socialdemokraternes side i forhold til den her model, så er det rigtigt. Fordi vi havde en anden model, som havde nogle andre fordele, og jeg synes, at den skepsis, det er jo en af grunden til, at vi sidder her, at der var nogle... Det kan være vanskeligt at lave en pulje, som er fuldkommen skåret til på den rigtige måde. Og det synes jeg, det viser mig tydeligt, det har det været her. Altså, jeg kan se, at ingeniøren har gjort op, har undersøgt, hvilke adresser vi egentlig kunne søge den her pulje, som er blevet lanceret i Venstres landdistriktsudspil. Og det kan adresser på Amalienborg, Tivoli, Rådhuspladsen, faktisk Christiansborg Slot, vi er på her, vil kunne søge, ifølge ingeniøren, vil være ansøgningsberettiget her. Det er jo ikke lige frem landdistriktsområder, vi taler om der. Så noget tyder jo på, at der i hvert fald er, og det kan vi også se, hvem der har fået tilskud, jamen der er en skævhed i forhold til at målrette det ordentligt. Og det vil sige, den idé, ministeren lancerer her, om kunne man gøre noget i forhold til kommunes størrelse, ja, det kan være en del af det. Der er nogle gange, der er jo store kvadratmetermæssigt i hvert fald store kommuner, men altså indbyggertal for eksempel kan man jo kigge på. Jeg ved, det er en model, som jeg vil da råde ministeren til at se på Sverige, fordi Socialdemokraterne i Sverige har, regeringen i Sverige har netop lavet sådan en meget storstilet investering, hvor man netop målretter meget effektivt til vores landdistrikter. Jeg var så heldig i går sammen med Venstres ordfører Torsten Schack at være på besøg, både hos nogen, som har fået tilsavn fra de i gang med at rulle hårdt arbejde og rulle bredbånd ud, men også nogen, som desværre har fået afslag på det. Og det gør et kæmpe indtryk, når man besøger virksomhed, der ligger i vores landdistrikter, som har virkelig hårdt brug for at bare kunne sende en mail, men hvor det tager 14 timer fra det trykker send til mailen er med deres indhold er det sted, hvor den skal være. Og nogle af de ting, de kom med og sagde, det de har fået afslag på, jamen det er for eksempel det her med, at det har været vanskeligt at få fat i alle de mennesker, der boede i nabolaget. Nogle var sommerhuse. Hvor var de henne? Hvordan blev meget lige dem? Og hvordan kan man få fat i ejerne af sommerhuset? De lavede breve i postkassen, men de blev ikke lige tømt postkasserne. Så hvordan får man det gjort? En anden ting, vi erfarede ud, det var den opgørelses... Det element, der handler om egenbetaling
Det er jo et godt princip, at dem, der er klar til at lægge noget egenbetaling, de kommer foran i køen. Det kan man godt forstå. Det har ministeriet jo, det kender vi fra andre steder også. Men i og med, at egenbetalingen på de nuværende regler er opgjort procentvis og ikke beløbsmæssigt, så vil leve i sig selv fremme de steder, man bor tæt på hinanden. For når man bor meget tæt i en boligblok, tæt på Rådhuspladsen for eksempel, jamen så får man jo, så er det jo en lille beløb per den enkelte beboer, og det vil sige, at de kan procentvis komme meget højt op i egenbetaling, mens man andre steder koster det op mod 50.000 per husstand at få bredbånd ind, og så skal man jo betale ret meget procent i egenbetaling for at få procenten op. Så der er endnu et element. Mit konkrete spørgsmål, det handler om det er sådan set på vegne af en borger i landsbyen Arløse mellem Slagelse, Ringsted og Næstved. Der bor 43 huse. De har søgt, og jeg var så glad, da jeg så, at de havde fået tilskud. Det var jeg lykkelig over. Men nu har jeg så været i dialog med dem, og det viser sig at være lidt mere problematisk end som så, for de lå desværre sidst i ansøgningsbunken. Og det vil sige, at der var ikke penge nok til hele beløbet. Så de har nu fået låning på 950.000 kroner, men de har brug for 6 millioner. Fordi der er, altså husene ligger ret langt mellem hinanden der, og der er 2 kilometer til nærmeste bredbånd, så det koster nogle penge der. Og de siger så, jamen, i og med, at de har fået tilsagn om støtte her, kan de ikke søge igen. Og det beløb, der er her, det er simpelthen for lavt til, så skal de op med en enorm høj egenbetaling, eller også, så skal nogle selskaber lægge flere penge, end markedet er klar til. Så er det noget, ministeren vil se på også, altså at sikre dem, der har fået for lidt i støtte til, det kan blive realiseret, at de også vil kunne komme i betragtning ved en senere lejlighed? Tak for det. Værsgo, minister. Tak for spørgsmålene. Først vil jeg sige, at det er jo meget interessant. Socialdemokraterne er jo modstandere af bredbåndspuljen. Altså, jeg har jo oplevet på møde efter møde med den socialdemokratiske ordfører, at det her ikke er en pulje, som Socialdemokraterne ønsker. Og så oplever vi så for første gang i Danmarks historie, at der faktisk kommer en regering, som sammen med Dansk Folkeparti etablerer en bredbåndspulje. Og så de her husstande, som spørgeren også spørger ind til, de havde jo aldrig så nogensinde fået en krone, hvis ikke der havde været en bredbåndspulje. Jeg siger bare, at Socialdemokratiet er grundlæggende imod bredbåndspuljen. Og det er derfor, jeg må sige, at jeg undrer mig jo lidt, når så man så efterfølgende, og jeg har endda inddraget, og det synes jeg bare for fuldstændighedens skyld, har vi inddraget Socialdemokraterne i kriterierne for, efter hvilke pengene skulle fordeles. Også selvom de ikke har været en del af forliget og er modstandere af puljen. Og jeg har endda også givet mulighed for, at man har fra Socialdemokraternes side har kunnet komme med forslag til, om man kunne gøre det på en bedre måde, da vi startede det her. Så det er bare så lige at få det slået helt på det rene. De 200 millioner kroner, de er afsat, hvis jeg har hørt fra den socialdemokratiske ordfører, at man ønsker at afskaffe den her pulje, så kan man jo godt undre sig over nogle af de spørgsmål, der kommer fra den socialdemokratiske ordfører på samrådet her. Og i forhold til, om der er nogen, der har fået for lidt eller for meget. Jeg har valgt, og det tror jeg også spørgeren, som jeg selv tidligere har været minister, at man går ikke som minister ned i konkrete ansøgninger. Vi opstiller nogle kriterier, og det har vi så i øvrigt gjort sammen med også med Socialdemokraterne og inddraget dem i denne sammenhæng. Og efter de kriterier har man så at kunne søge. Og jeg er også parat til at diskutere, om man kan ændre på nogle af de kriterier, og der er endda også at inddrage partier, som dybest set er imod puljen, nemlig Socialdemokraterne. Også at inddrage dem, hvis de har gode idéer, og det ligger jo sådan set op til, fordi vi lytter til alle gode idéer, og vi vil også inddrage de erfaringer, der har været rundt omkring i landet med hensyn til, hvordan det er blevet modtaget, når man har modtaget de her penge, hvordan hele processen har været omkring det. Og det er jo også således, at der bliver jo en ny runde her, hvor man får mulighed for at søge ind igen, og så bliver der yderligere to, hvis vi vælger at fordele hele puljen på de 200 millioner kroner, hvilket jeg da håber på, at der er politisk opbakning til, så vil der så blive yderligere to omgange med fordeling af de her penge. Og der vil man jo så også have mulighed for at kunne søge ind og få støtte til etablering af de her projekter. Jeg ved ikke, at man skal stille et spørgsmål på Magnus Heunickes vegne, men jeg synes, ministeren ikke var helt tydelig i forhold til det der spørgsmål, i forhold til den der lille landsby, hvor de bliver afskåret fra at søge igen, på grund af, at de har, selvom de ikke har penge nok til den ansøgning, som de eller til den runde, som de faktisk har fået budt ind på. Ja, altså,
spørgsmålet, og tak fordi at formanden også følger venligt op og holder øje med, at ministeren svarer på alle detaljer og hjørner. For det første har jeg som udgangspunkt det, at man skal passe på med at sidde og diskutere enkelte ansøgninger. Vi opstiller nogle kriterier, hvorefter der kan søges ind. Viser sig efterfølgende, hvis nogle af de kriterier er forkerte, det gøres på en anden måde, så er vi parat til at diskutere, om det kan gøres anderledes. Men jeg kan så i forhold til gøre en undtagelse her i forhold til Arløse og sige, at det spørgsmål, som bliver rejst med hensyn til, om de kan søge om et tillæg, det er ikke afklaret. Tak for det, og tak for også, at den sidste del den kom med. Så tager vi en runde mere. Jeg tager et par spørgere gange nu, og den første, det er Torsten Schack. Værsgo. Tak for det. Vi deler jo alle ambitionen om, at vi skal sikre, at alle danskere får en ordentlig bredbåndsforbindelse, og det er jo derfor, at vi i Venstre tilbage i påsken 2015 lancerede et forslag om bredbåndspulje. Og dengang var Socialdemokraterne imod, fair nok, så er det sådan lidt besynderligt, at de bliver inviteret med i aftalen, og nu sidder og kritiserer de kriterier, som de selv har været med til at lave, og gerne fremrykke en evaluering, som de selv har indgået en aftale om, hvordan det kommer. Og det er jo så ikke bare sådan et eller andet noget fortidigt. Altså, jeg kan læse op af et indlæg af den socialdemokratiske teleordfører, som jeg tror, det er 5 dage gammel på Altinget. Teleområdet i Danmark er markedsbaseret og teknologineutralt. Det betyder, at vi skal lade være med at stille tilskudspuljer til rådighed. Det betyder, at vi skal lade være med at stille tilskudspuljer til rådighed. Det er så Socialdemokratiets politik. Det kunne være, at Socialdemokraterne skulle sætte sig sammen og finde ud af, hvad partiet egentlig mener, fordi det er svært for mig at se en modstand fra Socialdemokratiet mod tilskudspulje, og så sidde og være kritisk over for, hvordan vi udmønter de penge, som de blå partier har fundet, Socialdemokraterne, som ministeren siger, i respekt for teleforligskredsen er blevet inviteret med ind til at definere, og jo også godkendt, bare lige for at slå det fast. Der er selvfølgelig også nogen, der mener, at beløbet er for lille, og vi rammer for få adresser. Det kan godt være, at jeg var uopmærksom under ministerens besvarelse. Men er det ikke korrekt forstået, så må ministeren gerne rette mig, at mens vi giver støtte til de her 3.750 adresser gennem bredbåndspuljen, så er der i samme periode via den markedsbaserede tilgang og de dækningskrav, vi ellers stillede, der er antallet af adresser, der har en dårlig bredbåndsforbindelse, den er faldet fra omkring 330.000 til noget, der minder om 274.000. Altså, at bredbåndspuljen løser nogle af de adresser, som markedet ikke leverer, men at markedet samtidig leverer en faktor 15, helt som vi egentlig havde forestillet os, da vi lavede bredbåndspuljen, at markedet driver det meste, og bredbåndspuljen går ind og dækker, hvor markedet ikke kan være med. Tak for det. Og så det næste, det er Malte Larsen. Jeg er glad for at komme lige efter Torsten Schack, fordi min problem med den her pulje er, at jeg synes jo, den er blevet oversolgt. Og den er oversolgt på en måde, hvor at jeg har talrige gange hørt, at lige præcis den her bredbåndspulje skulle være et af de elementer, der for alvor løste bredbåndsdækningen for de adresser, der har svært ved at opnå det på andre måder. Det, som vi så belyser her, er, at bredbåndspuljen faktisk ikke virker i overensstemmelse med hensigten, og at den giver til adresser, der ikke var tiltænkt. Den giver selvfølgelig også til nogle af de adresser, der er tiltænkt. Og når vi foreslår, at den skal afskaffes, så er det jo fordi, vi havde en løsning, der virkede bedre og billigere i de lån, der var i den gamle pulje. Og jeg vil bare sige her, jeg synes, det er lidt ærgerligt, at det så går hen til at blive til en mudderkastning, når det vi egentlig alle sammen sidder her med gode intentioner for at skaffe bredbånd i de adresser, der ikke ellers kan få. Og jeg vil også gerne kvittere for, at ministeren bringer for eksempel Varde Kommune ind, fordi der er jo så tilsyneladende et energiselskab, som har valgt at satse en del af formuen for at sikre og tage det samfundsansvar på sig, der ligger i, at alle ejerne får tilbudt bredbånd på fornuftige vilkår. Og jeg var måske optaget af, at vi sammen fandt en pulje, der nåede længere ud, og at vi ikke skulle opleve. Jeg synes også, at nogle af de beløb, der er her, handler jo om i størrelsesorden 45.000 kroner for at dække en adresse, og at det nærmest er fuldt tilskudsdækket. Og jeg kunne godt tænke mig modeller, som på en måde
omkostningseffektive og gav mere value for money, og at det ikke skulle sælges som om, at det her det løser det hele. Jeg tror, der vil gå adskillige år med den fart, vi har på her, specielt når det så bliver sat ned til 40 millioner kroner, inden at vi når i mål på vores fælles ambitioner. Så jeg kunne godt tænke mig en gang til, faktisk, for jeg synes ikke, jeg fik svar på det spørgsmål før, der handlede om, at der faktisk er adresser på to landsbyer, Vester Alling og Enslev, og det er ikke, fordi ministeren skal gå ind i konkret, men hvorfor er det, at yderkommuneprojekter, der er billigere end nogle af de projekter, som har fået, ikke får? Tak for det. Det var i hvert fald meget konkret. Værsgo, minister. Tak for det. Og til Torsten Schack, der kan jeg bekræfte, at det er således, at det er at den markedsbaserede udrulning af bredbånd, der er bærende, og det er, der investeres hvert år mellem 5 og 7 milliarder kroner i teleinfrastruktur, herunder udrulning af bredbånd fra teleselskaberne og energiselskaberne og andre aktører på området. Og det er jo helt afgørende, at vi også sørger for, også når vi kigger på den fremadrettede telepolitik, at vi så får den indrettet på en måde, så vi sikrer, at der er så gode rammer som overhovedet muligt for, at teleselskaber, energiselskaber og andre, der udruller bredbånd, at de også kan lade sig gøre, og der også er en fornuftig økonomi i det. For det er jo det, der er afgørende, det er, kan det svare sig at rulle ud? Det er jo om spørgsmålet om, er der økonomi i det? Og så tror jeg også, man skal ikke undervurdere det folkelige engagement. Det helt afgørende, det er, at der er så mange som muligt, der går sammen. Det kan vi se. Når lige snart der er borgere og grupper, der går sammen, jamen så er der også, så kommer der også bredbånd, hvis der er en strækkelig lokal opbakning til det, og at husstandene så også er villige til, for nogle steder har udfordringer så også været det. Godt nok har der været nogle husstande, men de har ligget for spredt, eller der er været for mange, der ikke har ønsket at komme på. Og det er jo selvfølgelig klart, at der er selskaberne jo inde og vurdere på, og det er ud fra en økonomisk betragtning, kan det her svare sig, eller kan det ikke svare sig. Bredbåndspuljen har faktisk også haft den effekt, at der er steder i landet, hvor man har søgt til bredbåndspuljen, så er man under processen blevet gjort opmærksom, fundet ud af, at det faktisk kunne lade sig gøre, og gøre det her uden at få tilskud, fordi interessen har pludselig været så stor. Det er blandt andet sket i det område, hvor jeg selv er valgt på Nordfyn, hvor der har været et projekt, hvor det pludselig viser sig, eller ikke pludselig, men hvor det i processen viser sig, at det her det kunne rent faktisk godt lade sig gøre, uden at skulle søge ind til bredbåndspuljen. Og det er vel i virkeligheden, kan man sige, at den opgave, der er den største, det er at få borgerne og virksomhederne i områderne til at presse på i forhold til det her, således at den markedsbaserede, teknologineutrale tilgang, som der har været bred enighed om i Folketinget i rigtig, rigtig mange år, at det også er inden for den ramme, at det lykkes at få bredbånd så langt ud som overhovedet muligt. Så er det Mette Larsen, Larsen, som snakker om mudderkastning. Ja, jeg ved ikke lige, hvem det er, der kaster med mudder her. Men jeg må da sige, at nogen kaster af med mudder på nogen, som trods alt har forsøgt på at gøre en indsats. Altså Danmarks historiens første bredbåndspulje. Du sidder der tales her om flere penge og 40 millioner her og der. Altså jeg oplever jo en teleordfører som modstander af bredbåndspuljen. Og jeg oplever også et parti, som ikke er kommet med nogen forslag til konkret, hvordan det skulle tilrettelægges. Men bare hvad der kritiserer, at der er nogen, der gør noget. Det synes jeg måske, jeg vil sige, i forhold til den gode tone, vi ellers har, og det gode samarbejde, der er på teleområdet, så er jeg faktisk dybt skuffet. Jeg er faktisk dybt forandret. Jeg synes faktisk ikke, det er nogen måde at opføre sig på. Jeg vil sige, det her er noget af det, der har skuffet mig. At her har vi haft det. Der har været, nogen har fundet nogle penge, og så vil jeg så bede nogle andre, blandt andet socialdemokrater, om at være med til at finde ud af kriterierne for at uddele dem. Det er vel nok en sjælden disciplin i Folketinget, at man gør sådan. Og så ved det, man så efterfølgende faktisk at skyde løs på noget, som man selv et eller andet sted også har et ansvar for. Så vil jeg sige, jeg er meget enig med Mette Larsen i, at det gode i, når vi oplever energiselskaber, f.eks. i Varde og andre steder, er inde over. Jeg synes, det er flot, godt. Og jeg synes også, det er en fornuftig måde, energiselskaberne bruger nogle penge på, hvis det endelig skal være, at de vil bruge nogle penge på noget andet end at levere energi. Ja, så er bredbåndsforbindelser et fornuftigt lokalt tiltag, som også mange gange rammer dem, der så selv er medejere eller andelshavere i de pågældende energiselskaber. Og derfor både det, som Sydenergi har gjort, med den pulje, de har etableret, Ceres NVE har gjort noget, TDC har også haft tiltag i forhold til at hjælpe og understøtte de områder, hvor der ikke er en ordentlig dækning. Så mere af den slags, det her, det kan vi, har vi jo valgt
og det er også mit indtryk, at den tidligere regering også har den tilgang til det, at det her det er ikke en offentlig opgave, men at der er private aktører, der løser opgaven, men at vi så fra Folketingets side har til opgave at sikre, at der er nogle rammevilkår for, at de private aktører kan komme ud i de områder og få dækket så meget som muligt. Og jeg er jo glad for, når jeg synes trods alt stadigvæk, også når jeg mødes med mine europæiske kollegaer, så kan jeg jo registrere, at Danmark, fordi vi i mange år har talt så massivt på det her, og også fordi der har været bred politisk opbakning til det, og at også at der har været teleselskaber, som har været villige til at investere, og energiselskaber, så ligger vi i hvert fald i en europæisk sammenhæng stadigvæk i den rigtig gode ende. Og 88%, det synes jeg ikke er helt ringe, men det er ikke godt nok. Det er ikke godt nok. Og det er jo derfor, at vi blandt andet har etableret en bredbåndspulje. Men det er jo ikke det eneste. Det kan jo ikke stå alene. Det er jo derfor, vi er optaget af at sikre rammevilkår. Det er jo derfor, vi har kigget på, at vi giver mulighed for etableringsomkostninger til bredbånd. De indgår i boligjobordningen og håndværkerfradrag. Det er bare for et eksempel. Muligheden for realkreditfinansiering er jo også noget, som den her regering har givet mulighed for. Vi har givet mulighed for, at det er nemmere at lægge kabelrør i for eksempel kloakrør og fjernvarmerør, således at man undgår skal til at lave ny infrastruktur, og man kan føre ledninger til bredbånd ned i det. Det synes jeg jo også er et tiltag, som er gode. Og så ser vi jo på og drøfter jo også sammen med samtlige partier, der er repræsenteret her lokalt i dag, om vi kan kigge på det teleforlig fra 1999, om der er noget i det, vi kan gøre anderledes og bedre, end vi har gjort nu. Så hvis bredbåndspuljen, og når Mette Larsen siger, at er det ikke for lidt? Jo, men det jeg kan sige, at det er jo, er det for lidt i en forhold til en pulje, som nogen i hvert fald ikke vil have, så kan man sige, så er der alt sådan hver 25, der bliver brugt på det her, jo sådan set, ifølge den socialdemokratiske holdning på det her, så er den jo sådan set spildt. Tak for det. Så er det Thomas Danielsen. Værsgo. Tak for det. Det er jo sådan lidt et specielt samråd, det her, at vi sidder og diskuterer, at regeringen har taget nogle initiativer og bliver angrebet af en opposition, som ikke har taget nogle initiativer på bredbåndsområdet. Og Thorsten nævnte et citat fra Socialdemokratiets teleordfører. Et andet tidspunkt, der har selv samme teleordfører udtalt, at det er som at lægge gift ud i et område, hvis man kommer med statsstøtte til udrulling af bredbånd, til trods for, at det ikke forhindrer private investeringer. Tværtimod ser vi, at det går hånd i hånd. Vi hører samrådsindkalder antyde, at alle midlerne lige bliver brugt i Storkøbenhavn, hvilket i min optik også er meget misvisende. Og derfor så er mit spørgsmål til ministeren, om ministeren han vil præcisere, hvor mange procent af midlerne, der bliver brugt, altså som er blevet uddelt uden for Storkøbenhavn. For det lyder som om, at hele bredbåndspuljen nemlig bliver brugt på Rådhuspladsen. Så jeg synes sådan set, at det her samråd, det efterhånden har vist, at det er overflødigt, at det mest af alt er politisk drilleri og mudderkast, og man ikke helt ved, hvad ben man skal stå på, fordi der lige pludselig bliver taget en lang række initiativer på bredbåndsområdet. Men kan ministeren oplyse udvalget om, hvor mange procent af midlerne, der bliver brugt uden for Storkøbenhavn, sådan at man kan få det belyst? Tak. Tak for det. Så er det Magnus Heunicke. Værsgo. Ja, tak. Og hvis jeg må følge op på det spørgsmål, så kan vi også bede ministeren om at oplyse, hvor mange procent der bliver givet til det, som regeringen, indenrigsministeren, opgør som yderkommunerne. Altså hvor mange procent af støtten er gået til yderkommunerne, dem der altså er defineret som landdistrikter, i forlængelse af det spørgsmål, som Thomas Danielsen stillede der. Og bare lige for historikkens skyld, fordi nu har Venstre excelleret i at fortælle noget om historikken her. Historikken er jo den følgende, og det bør Venstre vide, for Venstre var med i de forhandlinger og med det forlig, som blev indgået under den tidligere socialdemokratisk ledede regering, nemlig Vækstpakken 2014, hvor vi nedsatte en pulje til en ordning, hvor man i kommunerne kunne få tilskud til at etablere bredbånd, og man kunne da også, hvilket var meget, meget effektfuldt. Man kunne også binde et kommunalt bredbåndskøb, altså en kommunal institution, skoler, forvaltning og andet skal jo have bredbånd også, og man kunne stille krav, når man købte bredbånd fra leverandørerne og sige, hvis I vil sælge til os i vores kommune,
en stor offentlig virksomhed, som en kommune er, så skal I også levere bredbånd i de og de områder ude i vores landdistrikter. Jeg står ikke her og siger, at det var selvros, fordi det er sådan set noget, vi er sammen om at lave. Det lavede vi sammen i 2014. En pulje på 50 millioner. I 2015 blev den pulje forøget, også sammen med Venstre, under den tidligere socialdemokratiske regering, til 100 millioner kroner. Havde kæmpe effekt. Havde kæmpe effekt. Ministeren har lige læst op om, at antallet af hus af boliger i Danmark, som ingen bredbånd har, er faldet. Ja, det er nemlig sandt. For den havde stor effekt. Og det var derfor, at vi synes, det var en klogere vej at gå. Og derfor er det da fuldstændig rigtigt, hvad ordføreren og ministeren siger. Jamen, vi vil hellere have den pulje. Der var jo også flere midler i den pulje. Der var flere midler i den pulje, end det regeringen nu har. Så det er jo ikke sandt, desværre, når Venstres ordfører siger, at der ikke var noget fra Socialdemokraternes side. Det er jo faktisk det modsatte. Nej, vi var i regeringen dem, som inviterede. Og tak til Venstre for, at I var med dengang til at være med til at nedsætte først en pulje på 50 millioner. Året efter på 100 millioner. Den er så desværre faldet til 50 millioner igen under den nye regering. Og så har den fået nogle kriterier, som altså betyder, at den ikke går kun, overhovedet ikke, til yderkommunerne, men desværre går til nogen, blandt andet i Storkøbenhavnsområdet. Og derfor er det jo berettiget at have det her samråd, så vi får sikret, at ministeren og ministerens embedsmænd registrerer, hvad det er, Folketinget egentlig har af ønsker, og hvor er det, behovet er. Og man kan jo altså, jeg er helt enig i, at vi er nået langt, men der er over 270.000 boliger i Danmark, som ikke har tilstrækkeligt tilfredsstillende hurtigt bredbånd. Og vi har altså en fælles aftale og et fælles ansvar, at vi inden 2020 er slut, der skal vi have alle med. Det vil give, som Malte Larsen sagde til at starte med, det vil give arbejdspladser. Det vil også give retfærdighed, og det vil give et land, hvor man kan, uanset hvor man bor og hvor man vokser op, jamen så kan man selvfølgelig være med og sende mails og være på forældreintra og alt det, vi skal, også der i det her, den her digitale verden. Og man kan også passe et arbejde, og man kan også have en virksomhed, som eksporterer og som har brug for de her datamængder. Og det her er svært for mange, der altså ikke kan i dag. 270.000, lidt over 270.000 boliger. Så vi havde foretaget en anden løsning. Nu er det den her, og nu er det vores mål så at få den forbedret så meget som overhovedet muligt. Og det er det, der er formålet. Og det, jeg synes, vi går noget et skridt fremad her. Når ministeren svarede på mit konkrete spørgsmål om landsbyen fra Arløse, om at det ikke er afklaret, og det er bare det er virkelig ikke, det er bare lige for at forstå det rigtigt, det vil sige, det er heller ikke afvist. Det er vi enige om, det er ikke afvist, at de kan få lov til at komme ind i en ny runde, fordi de altså fik et meget lille beløb til den første runde. Tak for det. Så er det ministeren. Værsgo. Tak for det. Først til Thomas Danielsen. 95% af pengene er givet til projekter uden for Storkøbenhavn. Bare for, altså, dimensionerne skal nok også, og jeg er sådan set også villig til at diskutere, om puljen kan indrettes anderledes. Fordi vi er optaget af, at de her penge bliver brugt så effektivt som overhovedet muligt. Pengene skal anvendes der, og det er også det, som DF's ordfører ved flere anledninger har gjort mig opmærksom på, at de skal anvendes der, Jan Kallesen. De skal anvendes der, hvor tilselskaberne ikke. Der er at tiltag her, vi er nødt til at kigge på i forhold til at sikre, at det også kommer til at ske sådan, så er vi parat til at kigge på det. Vi sætter os ned sammen med de partier, der står bag, dels bag finansieringen, og så udvides vi den der også til de partier, som ikke står bag finansieringen, men som gerne vil have lov til at give deres mening til kende, at de også får mulighed for at give deres besøg med. Magnus Heunicke, på spørgsmålet omkring Arløse, det er ikke afklaret. Og jeg vil ikke afvise det, at det kan selvfølgelig lade sig gøre. Det kigger vi på. Det har vi, får vi forhåbentlig undersøgt og gjort på en måde. Jeg er jo ikke modstand ud om at udbetale nogen som helst penge her. Altså, bare vi har dem, og de kriterier, der er opstillet, at de også holder. Så det skal vi kigge på. Så omkring det her med fordelingen mellem yderkommuner og hvordan ansøgninger har været fordelt. Det får du skriftligt at svare på. Og så er vi selvfølgelig således, at vi er jo optaget af, at de her penge, de kommer ud de rigtige steder.
og at vi får understøttet udviklingen der, hvor der er, hvor teleselskaber og energiselskaber ikke kommer. Og det er jo derfor, vi har etableret den her, som er Danmarks historiens første pulje, målrettede puljer, hvor virksomheder, private sammenslutninger af borgere osv. har kunne søge. Den pulje, som du henviser til, var en lånepulje. Det er jo væsentlig forskel på, om det er en lånepulje eller det er en tilskudspulje. En lånepulje, det er jo penge, som man selv skal betale for. Det er jo penge, som kommunerne på et senere tidspunkt så skal betale tilbage eller får mulighed for at lave og låne det af. Så derfor er der også for os at se stor forskel på, og derfor altså, vi har jo så valgt at lave en tilskudspulje, og vi ved jo også godt, at den pulje kan ikke stå alene. Der er, som det er blevet sagt af flere spørgere også, så er der brug for, at der også er andre initiativer, at det her det er beror på, at de ser at teleselskaber, energiselskaber og andre, at de har nogle rammevilkår, således at de fortsat har mulighed for at investere det her kæmpestore beløb, som både Torsten Schack og Thomas Danielsen har været inde omkring, er afgørende for i forhold til at sikre, at der også sker en udrulning af bredbånd, og vi kommer ud i alle dele af Danmark. Og jeg er også enig med Magnus Heunicke i, at det er svært at drive en virksomhed, eller for den sags skyld en familie, uden at man har et ordentligt bredbåndsforbindelse. Og det er jo også derfor, at regeringen her gør en kæmpe, gør alt, hvad I kan. Det er noget, der står meget højt på regeringens dagsorden, at vi får gjort en indsats for det her. For jeg ved jo også godt fra min hjemlige husholdning, hvor svært det kan være, hvis ikke børnene er på nettet, så kan de hverken aflevere lektier eller få normal tilværelse eller sociale relationer til at fungere. Endnu værre er det jo, hvis man skal drive en virksomhed, eller man som privatperson har brug for det i forhold til telemedicin eller andre tiltag. Alle de der udfordringer kender vi godt. Og det er jo også derfor, jeg er optaget af, at vi får et så bredt samarbejde omkring det her, som overhovedet muligt. Og det er jo også det, der er bredbånd, ikke bredbånd, men baggrunden for, at jeg også har inddraget partier, som ikke har fundet pengene i, hvordan vi kan fordele dem efter et pointsystem, efter nogle bestemte modeller og nogle kriterier, som der var enighed om, da vi drøftede det, og som jeg er parat til at kigge på, om vi kan indrette på en lidt anderledes måde fremadrettet. Ja, tak. Jeg ved godt, det ikke er almindelig praksis, men jeg tror, at som formand også vil stille et spørgsmål til ministeren, fordi det, jeg har jo noteret mig, at der bliver jo sagt mange ting rundt om bordet her. Det plejer at være sådan, at når en minister bliver indkaldt til et samråd, hvor der, kan man sige, man tænker, at det er ikke noget vigtigt samråd, så er regeringspartierne ikke nødvendigvis meget repræsenteret. Det kan jeg altså i hvert fald notere mig her i dag, at det er de. Så det er jeg egentlig også glad for, og så kan man jo sige, at det betyder, at man også i regeringen tager, og i partierne tager det her rigtig, rigtig alvorligt, og det er et vigtigt samråd. For det handler jo netop om, hvordan pokker man får udrullet bredbånd på bedste måde længst ud i Danmark. Uanset den diskussion, der så er imellem de forskellige partier her i dag, om hvem der har gjort hvad, hvornår, sådan, det vil jeg helst holde mig lidt ud af. Og så i stedet for at spørge mig om noget andet, minister, fordi at grunden til, at jeg stiller mig op som spørger eller som medspørger i det her, det er faktisk på det tidspunkt, hvor vi får en oplysning om, at nu er det her bredbåndspulje den første på 80 millioner, nu er den blevet uddelt. Og der står så i forbindelse med det, at der ikke er uddelt noget som helst til yderkommuner. Det var i hvert fald det, der gjorde mig opmærksom på hele den her situation. Og jeg må indrømme, jeg har ikke forstand på, hvem der har indgået hvilke forlig i det her. Jeg sidder i landdistriktsudvalget, og det er der, der er mit fokus på det. Om det så er det ene eller andet forlig, der ligger bag alt det her. Og det er også derfor, at jeg bliver betænkelig, når jeg så ser, at i den første runde, at der ikke er nogen yderkommuner overhovedet. Så spørger jeg så i skriftligt spørgsmål til ministeren efterfølgende, har de ikke sendt nogen ansøgninger? Og der svarer ministeren pænt tilbage, jo, det har de. Og så undrer det mig jo endnu mere, at der slet ikke er nogen i yderkommunerne, der har fået, uden at tage diskussionen om, hvor det så er kommet hen, der er ingen i yderkommunerne, der har fået. Så mit spørgsmål, minister, det er egentlig sådan set, om ikke ministeren på det tidspunkt, hvor de her ting kommer ministeren for øre, også undrer sig over, at der slet ikke er nogen yderkommuner, der får del i den her pulje til bredbånd, der skal gøre det bedre og nemmere at leve i landdistrikterne. Og så, om det så kunne give initiativ, altså når det giver mig anledning til at stille spørgsmål, så tænker jeg, så må det vel for pokker også give ministeren anledning til at stille spørgsmål et eller andet sted, om ikke andet så i sit ministerium i forhold til, hvordan kan det dog gå så galt, at der slet ikke er nogen yderkommuner, der får del i de her midler. Det kunne jeg godt tænke mig at høre ministerens betragtning om. Og så har jeg også et spørgsmål fra Malte Larsen. Værsgo. Jamen, jeg takker.
Først og fremmest vil jeg gerne sige, at jeg personligt principielt er åben over for eksperimenter, og at man ikke behøver at ramme rigtigt første gang. Det er korrekt, at vi har været skeptiske over for den her pulje, og det er også sådan, at vi synes, at vores pulje virkede bedre. Jeg tror egentlig, at dem, der skal have bredbånd på landet, er lidt ligeglade med, om det er en lånepulje eller om det er en tilskudspulje, hvis blot det er sådan, man ender med at have bredbånd på landet og kan opnå de her 100 megabit forbindelser på sin ejendom. Jeg kunne godt forestille mig, at vi i fremtiden kommer til at snakke lidt om, hvordan de her incitamenter virker, for eksempel over for de selskaber, som er i gang med det her, sådan at når de går i gang med et område, så forhandler man måske med dem om, hvor meget skal der så til, for at I får de sidste adresser med. Det kunne være en mulighed. Jeg konstaterer, når jeg kigger over ned over listen med de teleselskaber, der har fået andel i den her pulje, at der er i hvert fald et firma, der ser ud til at være overrepræsenteret over andre firmaer, jeg kender, der slet ikke er til stede. Jeg vil på samme måde som Lennart Damsbo Andersen undre mig over, at på det tidspunkt, og det har jo været ret tidligt i forløbet, man har haft kendskab til, at yderkommuner ikke får, at man så ikke straks optager forhandlinger med forligskredsen. Jeg konstaterer også, at endnu en gang, og selvfølgelig synes jeg, at det er tankevækkende, at ministeren vælger et svar, der hedder, der er 95%, der er givet uden for København, men jo ikke vil tage i sin mund at svare på Magnus Heunickes, hvor mange procent, der er gået til yderkommuner, altså 0. Jeg får ikke svar på, eller vil gerne gentage, hvad det er, der gør, at de yderkommuneprojekter, det er et spørgsmål, jeg nu prøver for tredje gang, om de yderkommuneprojekter, der er billigere end projekter, der er tildelt støtte, hvorfor de ikke får. Og det er sådan set bare en lang række af de her forskellige undren i det, og måske også, at vi jo af et ærligt hjert gerne vil involveres, når vi er et forlig, som handler om, at vi kan gøre tingene bedre, når vi har kendskab til, at det ikke helt opfylder de målsætninger, vi i fællesskab har sat op. Tak for det, sagde det ministeren. Værsgo. Tak for det. Først til formanden, Lennart Damsbo Andersen. Jeg har selvfølgelig også spurgt ind til det her spørgsmål omkring fordelingen af de her penge. Det er klart. Men jeg er også blevet gjort opmærksom på, at det er faktisk sådan, at der er meget, meget stor forskel rundt omkring i landet. Der er det, der hedder yderkommuner, hvor dækningen er rigtig, rigtig god. Og der er det, som man vil kalde bykommuner, f.eks. den kommune som Gribskov, bare lad os tage den, hvor dækningen er helt ekstremt dårlig. Det ligger jo et område, som man ellers skulle tro i forhold til nogle af de kriterier, som du peger på, burde lægge til baggrund på det her. Så lad mig bare sige, at og så er der til gengæld også yderkommuner. Hvad var det? Man nævnte flere omgange. Dækning 99%. Højere kan man vel ikke komme op. Det er der selvfølgelig mange årsager til, at det er sådan. Derfor er billedet, altså det er mere nuanceret. Og det er også gået op for mig, at der også i Storkøbenhavn er områder og pletter, hvor det er sådan, at dækningen ikke er god nok. Billedet det er nok mere nuanceret, end man sådan lige i første omgang ligger til grund for. Og når Malle Larsen spørger ind til og siger, jamen altså, jeres den pulje, jamen det var en lånpulje. Altså det bliver derfor, men din kollega her startede med at sige, at det var en tilskudspulje, ikke? Altså, eller noget i den retning, vil ikke lige lægge nogen ord, men i hvert fald, det var penge, som skulle ud og rulle. Her er der tale om, det var en lånepulje. Der er altså forskel for mig på en lånepulje og en tilskudspulje. Og omkring det her med incitamenter til, hvordan man får det her til at virke endnu bedre, end det gør nu. Altså nu vil jeg godt sige som udgangspunkt, de 200 millioner kroner og de udbetalinger, der er over den 2-3-årige periode, der er på det, det løser ikke alle udfordringer. Der skal mangt og meget mere til end det. Der skal først og fremmest det til, at teleselskaberne fortsætter med at investere. Og så tror jeg også, der skal tiltag til, som vi jo gør, hvad vi kan for også at understøtte en udbygning, altså mulighederne for andre tiltag, som kan være med til at sikre, at vi både i forhold til mobildækning, eller i både bredbåndsdækning, men jo også mobildækning, og de ting, to ting hænger jo også lidt sammen, fordi nogle steder kan det faktisk være fornuftigt også at bruge mobildækningen, når man skal på nettet. Og derfor har vi også det hensigt, når der skal være nye udbud af frekvenser, der stille modkrav om at give en bedre ydelse, altså hvor det ikke så meget handler om at få penge i kassen for de her frekvenser. Det er jo også en måde, man godt kan have
Og det kan også være fornuftigt nok, men det er også et spørgsmål om at sikre, hvordan leverer vi så den modsatte vej en så stor dækning som overhovedet muligt. Og det er også tiltag, som vi vil have kigget nærmere på. Og så hvis vi fortsætter det her med, hvorfor nogle incitamenter, der virker, jamen det er jeg sådan set også villig til at sætte mig ned og snakke med jer om. Vi skal selvfølgelig sørge for, fordi at de her penge dækker ikke til samtlige mange, mange tusind projekter, der er omkring i hele landet, at vi målretter de her penge, så det ikke bare bliver sådan en generel tilskudspulje, man kan søge ind for alle bredbåndsprojekter, for så dækker pengene, så kommer de her penge ikke til at dække ret langt, men at pengene er målrettet de områder, hvor teleselskaber, energiselskaber og andre aktører ikke kommer. Jeg er ked af det, minister. Jeg bliver nødt til at spørge en gang til på Mette Larsens vegne, så hvorfor at de billigere projekter i yderkommunerne ikke har fået støtte frem for nogle andre. Ja. Det er således, at vi bredt i forligskredsen har opstillet kriterier, som har nogle forskellige elementer i sig, som er spørgsmål omkring dækning og egenbetaling og andre tiltag. Der er så inden for de kriterier opstillet et pointsystem, og dem, der har levet op til de og fået flest point her, de har fået tilskud fra puljen. Tak for det. Så som det ser ud nu, der har alle fået svar på deres spørgsmål. Der er ikke flere, der har bedt om ordet. Så jeg må sige, at samrådet det er slut. Jeg vil gerne sige tak til ministeren for at komme, så vi kunne blive lidt klogere her i Landdistriktsudvalget. Og så er samrådet afsluttet. Tak for det, og god sommerferie til jer.